Hej alle sammen. I dag så lavede jeg Caraparigo med min fætter. I morgen skulle hvis lyden var lidt dårlig, fordi at mig og min fætter vi sidder næsten lige ved siden af hinanden. Men lad os bare hoppe ind til det og nyde videoen. Hej! Og vi prøver ikke at blive opdaget. Ja. Og vi har, som I kan se, så hvis du GTA-spiller, så kender du det her, de her våben, det er Aggressor. Vi har en shotgun, En teknik. granat, og en SMG, og en machete, og en teknik, ja. Og vores plan det er, at vi tager secondary først, og så primary, og så skrider vi. Ja, vi får skill, og det er noget lort. Ja, det er faktisk, det er ikke engang løgn, det er det. Vi får aldrig noget godt, altså. Så prøv at finde den der shotgun der. Det er vi godt. Men vi må ikke bruge den jo. Nej, det er rigtigt. Færdig. Det er godt. Du skal bare ind eller hvad? As we say in Navy, you want the element of surprise? Choose least hygienic option. Now, enjoy your little swim, yes? Sådan her. Okay, vi skal finde vagt med keykortet. Ja. Wow. Shh. Ja. Nå, ja. Ham er keycard. Are you in? Jeg havde en keycard for dig. Get sucked in. Nej. Ja, så kommer så skal vi over de her to vagter. How likely is it I have two operations in the same way, huh? Now, Jeg tager mest ud af vandet. maybe start in the central building. Jeg siger nu. Ej, 3, 2, nu. His. Ah, det var lort. There's a cliff here. It is a attractive Ej, lortemus. captured alive. Ja. Yes! Be careful in this area. Mr. Rubio's personal bodyguards. Okay, They nu know skal vi the bare op. soldiers and they will know Eller går du over ved, du skal over til det der derovre. Nå, jeg kan derovre vente. Ja. Ej, det er besværligt, når ens hænder ryster. Ja. Især når man skal skyde to vagter. Så det var endnu mere besværligt. you will need 2 keycards for this door. Spurgt, Pavel. Okay. Ja. Der skulle da et billede her. Ej, vent. Der er et billede her. Skal jeg? Good thinking. Always check the safe. You find a locked door. In my experience, you can also find the key. Hold da kæft, det var meget værre. It would be a crime to leave it 220.000. behind. Kom nu. You must enter them at the same time. Står der. Nå, så jeg venter på den halv time. Jumping, are you? I 3, 2, 1. thought we were getting along so well. Der er gold. Det tager jeg. Ja. Så tager du resten. Min er fuld. Ja. Og det bliver min også nu.
Okay, kom. Bravo! Det er jo sådan nogle æver, mand. Det er vi jo også. Jeg kan se, der er guld herinde. 3, 2, 1 nu. Du tager det. Så skulle der også gerne være noget inde i volden. Ja. Og min næste er fuld. Hvad? Ej, en juggernaut så også. Pas på. Jeg fik juggernauten. Nå, kom. Vi tager bare den her vej. Den der shotgun nede heller ikke, tror jeg. Jeg tror, det er fordi juggernauten så støtten. Ja, det er svin nok, altså. Ja. So, you are at fingerprint scanner. The tool Hvorfor kan jeg ikke åbne safen? cybersecurity will Jeg show har you taget det jo. fragments from previous scans. You just need to cycle through them to match the target print. And keep an eye out for people trying to Kan kill du you. ikke se det, eller hvad? Nej, det er lukket for mig. In the main For mig så er det office, altså assuming you can get there. Der er hacket. It worked. Good. Now go. Han står lige her. That was close, but you made it. Hvad er der her? Der er cash. Kom. Ja. Jeg skal lige den her op. Ja. Jeg kommer. Kom. Okay, klar. 3, 2, 1 nu. Men jeg kan sgu da se gold. Der er guld eller rent, det er sgu da ikke. Jeg tager cashen. Der er Jeg har ikke plads til det her. Jo, det måske har jeg, hvis jeg er heldig. Ja, okay. Ej! Hvorfor spil? Kom nu. Mangler fucking 2. Ja, jeg har den her. Og du skal komme herhen, ellers vil vi finde. Harder than slicing through bomb-proof glass using a plasma cutter. Doing it under machine gun fire, and I should know. Ingen om 7 millioner er vores. Ej, næsten. You need some Mange Dutch lige courage for the firefight you are about to have, huh? Det skal bare væk. From what I can tell, they have sealed the drainage pipe. You will need another way out. Du ved godt, jeg er for 15%, ikke? Jeg skulle godt have mig til dig i dag. Reinforcements incoming. Nu skal vi spise snacks. Ja. Bro, skal vi skydes på lidt mere? Just because you are fleeing the crime scene of the century does not mean there is not. Åbn nu. Nej, Hvad? der var bare ikke nogen lyd for mig. Så er det den her vej. Hvad er vi ikke engang opdaget, ikke? You are clear of the compound. This is the final strait. Fight your way Nej, through jo, the det er vi last faktisk. guards and Der er sådan we ikke get nogen out vagter. here. Okay. Kommer bag os nu. So, the sub is not where you left it. No coordinates should be on your GPS now. Tager du korseren? Ja. Nu skal jeg op og ødelægge helikopteren.
Ej, det er lige meget. Men vi skal alligevel langt under vand. Nu rammer jeg ikke. It seems Mr. Rubio has woken up into his nightmare. Fuck, hvor hurtigt. Again. Ja. Vi kalder Molino. Skal jeg lige lov på. En helikopter. Svær vi skal bare ikke kunne læse nogle penge på det her. Nu skal der bare dykkes ned. The water is full of attack boats. You will need to be careful. Er du med? Ja. Ej, jeg mistede. Well, judging from their comms, it sounds like Mr. Rubio is reaching for his helicopter again. Jeg ser dig. Så er jeg lige over os. Looks like he's retreating. Looks like Mr. Rubio is falling back. Det var sgu meget hurtigt, han gav op. Ja. Sådan. Den er, altså de der hurtigere, hvad vi plejer. Yeah. Vi plejer da i hvert fald at dø nogle gange. Hvad tror du tiden er på? Under 10 minutter. Cirka. Jeg fik 220.000. Ja, 1,2. Hvor meget fik du? 220.000. JP. Ej, det er også fint, ikke? Jeg laver det sgu bare igen senere. Ja. Nu har jeg lavet det altid. Nu har jeg også 4 millioner, så jeg tænkte også, det er lidt unfair, at du ikke får noget, næsten. 12 minutter. Nå, skal vi lave en afslutning, eller hvad? Ja, lad os gøre det. Tak fordi I så med. Jeg håber, I vil smide et like til jer, der ser den her video. Og det er også helt fint, hvis I ikke gider det. Men så må I meget gerne abonnere i stedet for. Vi ses. Hej. Au.